Vi er simpelthen i Tyskland. Vi er kommet til Scandinavian Park. Er du spændt på Skandinavien? Jeg er mega, mega spændt. Altså, nu er vi kommet til Tyskland. Men det er mig, der kører jo. Altså, jeg ved, hvor vi ender til sidst jo. Nu er vi i Tyskland. Så mad vi der snart. Hvad siger du? Jeg skal have hamlet! Jeg synes det! Og jeg kommer ret til kop til mig hjem og har koget op om. Så er nemlig lært til hjem der. Så er det her på. Så er det kommet fra. Så er det kommet fra. Der har det på. Jeg kommer ret til kop til ham og kommer hjem og ham slækker ham sammen der. Og jeg skal have ham sorten frem. Vi skulle aldrig have taget ham med. Hvorfor med? Vi skulle aldrig have taget ham med. Seriøst, det magter. Jeg gider ham virkelig ikke. Er det børnevenligt det her? Han kan ikke komme med. Vi lader ham komme ind, og så kører vi frem. Og så kører vi frem. Når han leder efter slikken, så kører vi frem. Ja. Det er plan. Let's go. Hvor rommen? Jeg ved det ikke, altså. Seriøst. Ej. Ja. Hvad fanden laver du, mand? Ham der øm til noget. Og... du skal ikke kun have slik. Du kan ikke tåle det, det ved du også godt. Jo, jeg skal med mere. Du kan ikke... Hvad skal du? Jeg skal mere. Skal du en... Hvad? Nej, jeg skal mere. Du skal ikke have mere. Du kan ikke engang lide chokolade. Kan du ikke lægge mere op på mig? Du kan ikke engang lide chokolade. Tak. Nej. Nå. For helvede. Skal vi ikke bare skride for ham? Jo. Vi skrider nu. Det er nu. Jeg gider ham ikke mere. Nej. Vi skrider slut. Ham. Slut. Vi videre. Så bro. Ind. Afsted. Han kommer. Kør. Så må han selv komme hjem og slappe af med os. Se ham der. Så er vi fremme. Ved du, hvad vi holder på en militærbase, bro. Det er min kammerats møde. En tysk militærbase. Yep. Vi skal ind og mødes med en kammerat, der har herindfor. Du er blæst. Men folk er glad for, at vi slapper af med rommet. Ja, nu kommer der en ny ind. En ny? Ja. Åh, det blæser, man. Fuck, skal vi her? Det er et bunker, bro. Er det tanks, eller hvad? Det er en hvidt hjemler. Men det er på min kammerat. Er det ikke nummer 17, han bor i? Sagde du? Nummer 17? Nummer 17. Det er her. Hvad er det for? Er det tanks, eller hvad? Hvad han bor? Hvad snakker du om? Vi skal ind og besøge en af min kammerat. Han hedder Krudtbody. Som du ved. Du elsker krudt. Jeg elsker krudt. Jeg hader krudt. Og i år, der skal du have kugleren, der imponerer. Og så lad os kigge på det. Lad os få kigge på det. Det er ikke en tank. Hej. Hvad? Vi er med en kammerat her. Har du kuglerne imponeret? Lige træk bukserne ned nu, det gider ikke. Hvad er det? Det er jo ikke tanks, det her. Nej, det er ikke tanks. Krudt. Præcis. Det er store batterier. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er helt ny polar fra Airworks. Hvorfor ser han så hurtigt? Han er helt det krudt bodyen. I handlede, eller hvad? Vi står ja, pakket. Ja. Kan vi få en palle, så vi kører til Tyskland for det her? Ja, selvfølgelig. Helt lort. Hjælp mig den her. Hjælp ham nu. Det er de vildeste batterier overhovedet. Det er fuldstændig udsolgt. Hvis de er udsolgt, hvorfor er de så her? Det skulle være den vildeste. Bro, jeg kan mærke, du er tændt. Jeg har hørt det fra en kammerat, der finder ikke noget, der vildere. Kom her, mad, her, sådan. Hvad foregår der? Jeg kender jo nogen, som måske har haft det rigtig hårdt i den her tid. Nej, nej, skal vi ikke se, om vi ikke kan få et eller andet ekstra med, så vi kan give noget til andre? Vi skal også hjælpe folk. Jeg har store kugler på den. Ja. Hvad foregår der? Siger du, du skal hjælpe ham? Nej. Vi låner bare. Låner. Altså, du kan se, han mangler ingenting. Ja, bomberør, helt sikkert. Hvad smider han bare med det? Kæmpe kugler. Det er specielt, at det er fuld fart på. En meter. Det plejer damen også at sige til mig. Bro, du overbeviser mig ikke rigtig, om det er grudt der lige nu. Det er jo bare papkasser. Jeg tror ikke, det er bare papkasser, det her. Vi snakkede med noget af det derhenne, du kunne vise der. Kan du ikke prøve at finde noget mere frem? Tak. Bare gør det. Jeg sidder fast derovre. Han sidder fast, bro. Skøn dig mere. Mens han sidder fast. Så hjælp mig. Hvad er det? Kiss from heaven. Det lyder som nytårsaften. Du skarp, nej. Han har en helt palme stjernekaster. Er det en helt palme stjernekaster? Hvorfor er det jernbur? Fordi det er så vildt. Et batteri. Boom. Kan vi få det sendt til Danmark? Du skal overbevise mig i Danmark, så vi kører til Tyskland, for du skal overbevise mig i Danmark. Er du overbevist endnu? Nej, det er ikke. Er du ikke? Jeg kan godt kigge på papkasser, dude. Prøv lige at se det. Jeg skal se det. Mærk hans glæde. Ja, hans glæde og din glæde. Du er helt fucked, jo. Vi har sådan en idé, om vi gerne vil give noget til nogen, som har haft det svært i år. Tre familier, som har haft det svært i år. Kan vi lave en giveaway? Tre ting. Se, man skal bare spørge. Det synes jeg, Ja, ikke? Det vil jeg fandme gerne. Kan vi fyre noget på den her? Hold da kæft. Okay, det var ikke så meget, jeg mente, okay? Okay, men det er også fint. Altså, det behøver ikke... Han skal have den øverste der. Hjælp ham, for fanden. Bonnie, du... Ej. Det er to små ting, vi har fundet. Hvor får du inspiration til dit tøj? Det gør jeg sgu igennem krudtet her. Så vi giver den der væk. Nej. Har du tænkt dig at købe med det, eller hvad? Kuglerne imponerer. Sygt, skal vi ikke stoppe her så? Nej, der er mere. Okay, så stopper vi også nu. Nej, vi stopper nu. Kuglerne imponerer. Så stopper vi i hvert fald. Nej, mere. Landspiller? Nej, for lille. Nå, hvad er det næste bunker? Er der bunker mere?
Bro, nu skal vi bare sende vores palle, og så skal vi om 4 dage. Er det så, de ikke falder ned? Du holder dem, eller hvad? Ja. Har du kasserne, eller hvad? Jeg holder, jeg holder. Okay, Ronny, så bare start. Bro, hvad laver du? Nej! Det er stoppet nu, ikke? Nej, Ronny! Ronny, du vil have med! Bro, kan du ikke stoppe? Kan du ikke stoppe? Bro, han er virkelig fast! Nej, bro, det kan jeg ikke. Jeg skal afsted. Du smutter. Hej! Hej! Shit, løb. Bare sted. Så kan han blive der. Shit. Bare sted, bro. Vi kører bare. Ja, vi kører. Han sender forhåbentlig krudtet. Det glemte jeg at sige til ham. Nej, han sender det. Han sender det. Ja, han er en krudtbody. Han sender det. Ja. Lad os komme afsted. Så for savn safety first. Vi har fået alt vores krudt. Hej, Ronny. Hvad laver du nu i buret? Jeg samler krudt. Hvordan gemmer de ben sig for? Hold kæft, nogle flotte stænger. Vi tager bare en af hver, ikke det, der er planen? Men det bliver vildt! Vi krutter den! Ja, jeg er helt krutten! Jeg er stadig ikke overbevist, men Ronny, du skal overbevise mig om, at det er sygt. Okay, nu skal du overbevise! Det her! Det overbeviser bare sig selv! Jo, bare pink folie på en papkasse. Okay, det gør det måske. Vi starter med den her lille, bitte airbomber. Airbomber? Det er sådan en lille en. Det er en lille god starter. Den er ikke særlig stor. Den er fin, den er flot. Lad os bare prøve den. Åh, der er nogen, der fyrer i forvejen. Se. Og det er mig. Jeg kunne ikke undvære det. Lunden er der ikke. Ja, så nu. Så er det sand nu. Hvad fuck? Det regnede med gnister, bro. Det regnede med ild. Det er godt, vi har sikkerhedsbriller. Det er som lige af for tidligt, kunne jeg se. Skal vi ikke tænde to crack attack på én gang? Let's go! For satan! Er du overbevist? Jeg er overbevist! Mere! Så tager du dem. Massive attack. Oh shit! Hvad var det? Okay, bro, vi fyrer to igen. To! Yeah! Sådan er det nu! Mere! Den her, det er prestige. Så for satan! Fuck, det var dårligt. Det var godt nok en lade afslutning. Den er eddermame kedelig. Ender! Superpower! Vi skal have en mere. Den her, det bliver en vild. Stor finale. Hvad er det? Det er noget, der er på størrelse med min. Eller det her, det er mineren. Og den mineren? Flot. Let's go. Den har altid drømt om. Det er et batteri til 2.500 kroner, vi skal tage. Bare for sådan en. Bare sådan en her. Yeah! Jeg fik noget i hovedet. Sam, du kan jeg ikke få mere! Jeg vil have mere. Har vi ikke mere? Nej, jeg vil have mere! Men skal vi ikke gemme resten af nytår? Åh, man! Der er så alarmtid! Fordi 2.000 op i luften! Yeah, guys! Jeg tænker lige penge, vi lige har flyttet op der. Stå i de store kugler. Kæmpe boller, man! Kæmpe boller! Kæmpe tak til Krudtbody for at sende os alt det lort. Ja, Krudtbody, du får awesome! Vi får det sygeste nytår, også selvom du er lidt brændt selv, men vi får også et brændt nytår, det lover jeg. Det lover jeg for. Så kunne I rigtig godt lide den her fyrværkerivideo, og jeg synes, det var en mega god idé, at jeg overtalte Alexander til, at vi skulle lave den her fyrværkerivideo. Så lige skriv ned i kommentaren. Og bed os om at lave den næste år. Og så rammer de 400.000 nu. Bro, kan vi ramme 400.000 inden nytår? Tusind tak, fordi I så med i den her video. Vi ses, venner. Hej. Hej.